I denne jul vil jeg invitere dig til at tage på en helt særlig rejse. En rejse, der ikke kræver kufferter eller afstand, kun et øjebliks stilhed og lidt mod. I dag vil vi genfinde det barn, der bor inde i dig. Den væsen fuld af uskyld, magi og håb. Det væsen, du engang var, og som du måske har ladet vente alt for længe. Luk øjnene, træk vejret dybt og gør dig klar til at vende hjem. Hvis denne rejse resonerer med dig, skriv blot i kommentarerne. Tilbage. Inhaler langsomt. Exhal langsomt. Med hver vejrtrækning forestil dig, at din krop fyldes med et blødt gyldent lys. Det er julens lys. Et varmt, beskyttende lys, der omslutter dig helt. Føl, hvordan dette lys afslapper dine skuldre, din brystkasse, dit sind. Det er en påmindelse om, at du i dette øjeblik er sikker, i fred med dig selv. Dette lys har sin egen intelligens. Det ved præcis, hvor du har gemt træthed, bekymringer, skuffelser, der er samlet. Og det begynder at opløse dem som snefnug, der smelter i kontakt med vinterens sol. Lad det gyldne lys nå helt ned til dine fødder, forankrende dig i nuet, og mind dig om, at dette øjeblik er en hellig gave, du giver dig selv. Se, hvordan denne lysstyrke udvider din vejrtrækning. Hver indånding bringer den rene essens af nyt håb. Hver udånding frigiver det, du ikke længere behøver at bære. Din krop bliver lettere, mere modtagelig, mere åben for det, der kommer. I dette stille, oplyste rum erkender din sjæl, at du fortjener dette øjeblik til at mødes med dig selv. Julelyset er ikke bare et billede. Det er en frekvens af betingelsesløs kærlighed, der nu vibrerer i hver celle af dit væsen. Føl, hvordan denne frekvens når de mest glemte hjørner af dit indre, de steder, hvor du gemte drømme, du troede var tabt. Dette lys dømmer ikke, kræver ikke, det omfavner blot alt, hvad du er, med en uendelig blidhed. Se, hvordan denne lysende energi begynder at skabe et beskyttende felt omkring dig. Et helligt rum, hvor tiden står stille, og kun nuet eksisterer. Her er der ingen travlhed, ingen ydre krav, ingen roller at opfylde. Kun du og dette lys, der bærer dig som en mor bærer sit nyfødte barn. Med absolut forsigtighed. Med betingelsesløs kærlighed. Tillad dig selv at smelte sammen med denne lysstyrke et øjeblik mere. Føl, hvordan hver partikel af dit væsen lyser op indefra. Som om små stjerner tændes inden i dig, og minder dig om, at du selv er et fuldendt univers. Et kosmos fyldt med muligheder, der har sovet og ventet på denne opvågning. Ånd ind i dette lys. Lad mig forberede dig på det næste. Lad mig minde dig om, at der inde i dig findes en skat, som ingen ekstern omstændighed har kunnet slette. En skat, der nu er klar til at blive genopdaget foran dine indre øjne. Og når du føler dig helt omgivet af dette gyldne lys, vil du vide, at det er tid til at tage det næste skridt. Hvis du føler lyset, del det. Glans. Visualiser en lille sti foran dig. Det kan være en lyssti, en stjernehimmelsti eller en du genkender fra din barndom. Tag et skridt frem og et til. Hvert skridt bringer dig nærmere en erindring, en duft, en lyd, et juleøjeblik fra din barndom. Lad dit minde lede dig. Tving ikke noget. Det, der kommer, er det, du har brug for at se. Observer detaljerne på denne sti. Måske er den kantet med blinkende lys, der blinker som små løfter. Måske hører du en melodi i det fjerne, som du plejede at synge, eller ekkoet af latter, der engang fyldte din verden med ren glæde. Denne sti er ikke lineær. Det er en bro mellem, hvem du er nu og hvem du var dengang. En bro bygget af det lysende stof af de minder, der betød mest for dig. Efterhånden som du bevæger dig frem, læg mærke til, hvordan landskabet omkring dig begynder at forvandle sig. Farverne bliver mere levende, mere mættede, som om du træder ind i en dimension, hvor magi stadig er mulig. Selve luften har en anden kvalitet, sødere, mere fyldt med muligheder. Det er luften af uskyld, som du engang åndede uden at stille spørgsmål ved det. Der kan opstå fragmenter af scener. En glimt af gavepapir. Glansen af et stearinlys. Varmen fra en pejs eller en ovn. Skynd dig ikke med at tolke dem. Betragt dem blot som en, der betragter gamle fotografier fundet i en glemt kasse. Hvert billede, hver følelse er en invitation til at huske ikke kun det, du oplevede, men også det, du følte med en intensitet, du måske har glemt engang var mulig.
Denne sti tilhører udelukkende dig. Ingen andre har gået gennem disse minder præcis som dig nu. Og ved hvert skridt du tager, hylder du ikke kun din historie, men også modet hos den, der besluttede at vokse uden helt at miste essensen af det, der var. Mens du går, observer, hvordan stien synes at kende dig. Den tilpasser sig dit tempo, lyser op med dine skridt, reagerer på dine følelser. Hvis du føler nostalgi, bliver stien blødere under dine fødder. Hvis du føler glæde, skinner lysene omkring dig stærkere. Dette er ikke en fast og stiv sti. Det er levende, bevidst og designet specielt til at guide dig mod det, din sjæl har mest brug for at vende tilbage til. Lyt til lydene, der opstår i landskabet. Måske er det hvisken af velkendte stemmer, klokkernes klirrende lyd, knirken af sne under små sko, eller blot stilheden fuld af forventning, der går forud for åbningen af en længe ventet gave. Hver lyd er en tråd, der forbinder dig med øjeblikke, der har defineret din evne til at blive forundret. Fortsæt med at gå blidt med nysgerrighed, med hjertet åbent for det, der er ved at blive afsløret. Føle, hvordan afstanden mellem dit nuværende jeg og dit fortidige jeg bliver kortere med hvert skridt. Du vender ikke fysisk tilbage til fortiden. Du bringer den fortid ind i nutiden for at integrere den, for at hele den, for at ære den på en måde, du måske aldrig har kunnet før. Hvis du har fundet din vej, lad det være møde. Stå foran dig, dukker en scene op af din barndomsjul. Måske et lille træ, et enkelt bord, legetøj eller blot lyset fra dit tidligere hjem. Og der er det. Se på det. Observer det barn, du var. Det ser på dig med nysgerrighed, med varme, måske med et strejf af nostalgi. Tag et skridt hen imod det og nærm dig med kærlighed. Dets øjne indeholder al den renhed, du engang kendte. I dets blik er der ingen fordømmelse, ingen nag over årene af glemsel, kun et stille spørgsmål, der siger, har du endelig kommet for at hente mig? Føl den spænding, der opstår i dit bryst, når du ser det. Det kan være glæde, det kan være sorg, det kan være en blanding af begge dele. Alt, hvad du føler, er gyldigt og nødvendigt. Se, hvordan han er klædt på, hvilken udtryk hans ansigt har, hvilken energi, der udstråler fra hans lille krop. Måske ser han mere sårbar ud, end du huskede, eller måske stærkere. Han kan smile, eller hans øjne kan afspejle en gammel sorg, som han aldrig fik ord for at udtrykke. Uanset hvad du ser, så modtag det uden at forsøge at ændre det. Bemærk de små detaljer, der gør dette væsen unikt, som du var. Måden han holder sine hænder på. Den særlige glans i hans hår. De små fejl, der gør ham ægte og ægte. Denne dreng bærer usynlige mærker fra alt, hvad han har oplevet. Glæder, der fik ham til at skinne. Skuffelser, der midlertidigt slukkede hans lys. Drømme, han omfavnede med hele sit væsen. Og frygt, han konfronterede med den eneste mod, han kendte dengang. Nu kom tættere på. Knæl, hvis nødvendigt, for at være på samme niveau som ham. Se ham direkte i øjnene og tillad dig selv at føle forbindelsen, der eksisterer mellem jer to. Dette er ikke en almindelig forbindelse. Det er den gyldne tråd, der forbinder alt, hvad du har været, med alt, hvad du er nu. Det er en påmindelse om, at du aldrig var virkelig splittet, blot distraheret af kravene fra den voksne verden. I dette øjeblik af dyb forbindelse, lad tårerne flyde, hvis de har brug for det. De kan være tårer af glæde over genforeningen, eller tårer af sorg over den tabte tid, eller tårer af lettelse, fordi endelig er der nogen, du selv, der er kommet for at redde dette barn ud af glemslen. Hvert tåre er en dråbe heling, der falder over tidens usynlige sorg. Sig blidt, jeg er her. Jeg har ikke glemt dig. Tak for din uskyld, dine drømme, din styrke. I dag vender jeg tilbage til dig for at lytte til dig. Se, hvordan de reagerer på dine ord. Måske lyser de op. Måske nærmer de sig mere. Måske nikker de blot stille. Nogle indre børn græder. Andre smiler med en glæde, der lyser alt op. Andre forbliver forsigtige og har brug for mere tid til at tro på, at dette genforening er ægte og sikker. Uanset hvad deres svar er, accepter det som den hellige gave, det er. Og når du føler, det er tid, kan du tage deres hånd eller kramme dem, hvis du ønsker det. Føl vægten af det kram, teksturen af den lille hånd i din. Bemærk, hvordan deres krop slapper af mod din og endelig stoler. Dette er genforeningen, som din sjæl har ventet på, måske i årtier. Og i dette kram begynder noget fundamentalt at blive repareret dybt i dit væsen. Hvis du følte det, skriv,
kram. Dit indre barn giver dig noget. En symbolsk gave, et objekt, et ord, en erindring, en følelse. Det du modtager er en besked til dit voksne liv, til din nutid. Tag det med ærefrygt, som en, der modtager en uvurderlig skat. Det kan være noget håndgribeligt i dit indre syn. En stjerne, en blomst, et legetøj du elskede, et brev skrevet med barnlig håndskrift. Eller det kan være noget intangible, en bølge af glæde, en følelse af frihed, en dyb sikkerhed, der ikke har fysisk form, men som genlyder dybt i dit væsen. Denne gave indeholder ældgammelig visdom. Det er svaret på spørgsmål, som dit voksne sind har stillet uden at finde en løsning. For dit indre barn ved ting, du har glemt på vejen til modenhed. Det ved, hvordan man leger uden mål, hvordan man elsker uden betingelser, hvordan man drømmer uden selvpålagte grænser. Og nu, gennem denne gave, minder det dig om disse grundlæggende sandheder. Gennemgå omhyggeligt det, du har modtaget. Vend det i dit sind, mærk det i dit hjerte. Lad dets farver, tekstur og energi tale til dig på måder, som ord ikke kan. Måske er denne gave en invitation til at genfinde noget, du har forladt. En hobby, en passion, en måde at se verden på med fornyet undren. Eller måske er det blot den tilladelse, du havde brug for at være mere venlig mod dig selv. Hvis gaven er et objekt, så observer hver detalje. Vægten i dine hænder. Temperaturen. Den måde, det fanger lyset på. Hvis det er et ord, så lyt til det resonerer inde i dig som en gammel klokke, der vækkes efter årtiers stilhed. Hvis det er en følelse, så tillad den at sprede sig gennem hele din krop, indtil hver celle vibrerer med dens frekvens. Dette gave kan afsløre noget om dit formål, som du har ledt efter uden for dig selv. Det kan vise dig et talent, du har begravet under lag af voksenansvar. Det kan være nøglen, der åbner en indre dør, du troede var låst for altid. Uanset hvad, så stol på, at den kommer på det helt rigtige tidspunkt, når du har mest brug for den. Nogle gaver fra det indre barn er bogstavelige. Andre er metaforer, som dit ubevidste forstår bedre end din rationelle sind. Forsøg ikke at tyde dem med det samme. Lad deres betydning udfolde sig i de kommende dage og uger. Lad dem arbejde i dig på mystiske og dybe måder. Tak stille. Føl energien fra denne gave og tillad den at røre dit hjerte. Sig nu. Tak fordi du stadig er inde i mig. Jeg lover at passe på dig, lytte til dig og give dig plads til at leve. Ved at udtale disse ord, enten højt eller i stilhed i dit indre, underskriver du en hellig pagt. Du forpligter dig til ikke at ignorere den lille, men vedholdende stemme, der minder dig om, at livet også kan være let, lystfuldt og fuld af magiske muligheder. Og i denne forpligtelse begynder noget fundamentalt at hele inden i dig. Denne pagt er ikke et løfte, du giver én gang og glemmer. Det er en levende forpligtelse, du fornyer hver dag med små handlinger. Ved at lytte til din intuition. Giv dig selv øjeblikke til leg. Ære dine følelsesmæssige behov lige så meget som dine voksne forpligtelser. Og hver gang du opfylder denne forpligtelse, vil dit indre barn føle sig mere trygt, mere set, mere elsket. Hvis du har modtaget din gave, kommenter, løfte. Forestil dig, at du og dit indre barn nu er indhyllet i en kugle af gyldent lys. Dette lys bliver større, varmere og mere strålende. Træk vejret dybt og mærk, hvordan denne energi integreres i dit bryst. Helende, oplysende, genforbinder alt, hvad du nogensinde har glemt. Inden for denne lysende kugle begynder grænserne mellem dit voksne jeg og din barnlige essens at opløse sig. De forsvinder ikke, men fusionerer i en sammenhængende og kraftfuld enhed. Nu kan du få adgang til visdommen fra dine erfaringer uden at miste din oprindelige friskhed i blikket. Du kan være ansvarlig uden at være stiv. Du kan være moden uden at være slukket. Se, hvordan dette gyldne lys trænger ind i hvert rum i din krop. Det når din sind og rydder tågen af overdrevne bekymringer. Det når dit hjerte og smelter de beskyttelseslag, du byggede for ikke at føle dig sårbar igen. Flyder mod dine hænder og minder dig om, at du stadig kan skabe, røre ved og bygge med den samme nysgerrighed, som du engang havde. Denne integration er ikke kun symbolsk. Noget virkelig sker i dette øjeblik i dit nervesystem, i dit energifelt, i den usynlige arkitektur af dit væsen. Du genfinder fragmenter af din helhed, som var blevet adskilt af sorg, skuffelser og krav fra en verden, der bad dig om at modnes alt for hurtigt.
kæmper du med at mærke, hvordan lyskuglen stabiliserer sig. Den vokser ikke længere, men den mindskes heller ikke. Den pulserer blot med en konstant rytme, som et andet hjerte, der banker i takt med dit. Og i dette puls genkender du en grundlæggende sandhed. Magien var aldrig væk. Den ventede blot på, at du vendte tilbage til den rigtige retning. Bemærk, hvordan denne fusion forvandler dig. Din holdning ændrer sig subtilt. Din vejrtrækning bliver dybere. Dine ansigtstræk bliver blødere. Det er som om årtiers spænding frigives i et enkelt øjeblik. Som om du endelig kan bære kompleksiteten ved at være voksen, uden at opgive enkelheden ved at være barn. Inden for denne sfære er dit indre barn ikke længere adskilt fra dig. Det er ikke en fragmenteret del, du skal besøge lejlighedsvis. Det lever nu integreret i hver beslutning, du tager, i hvert ord, du udtaler, i hvert øjeblik, du vælger glæde over kynisme. Dit stemme er ikke længere en fjern hvisken. Det er en konstant melodi, der harmonerer med din voksne visdom. Forestil dig, hvordan dit liv vil være fra nu af med denne fuldstændige integration. Hvordan du vil møde udfordringer med mere kreativitet. Hvordan du vil nyde de små glæder med større intensitet. Hvordan du vil tillade dig selv at drømme stort, uden at den kritiske voksne stemme knuser hver idé, inden den får liv. Dette er ikke en fantasi. Det er en ny virkelighed, du aktiverer i dette øjeblik. Din indre barn vender tilbage til sit sted, dit hjerte. Men denne gang gør den det vågent og ledsaget. Det er ikke længere en fragmenteret del, der råber for at blive hørt fra skyggerne. Nu er det en integreret tilstedeværelse, der hvisker blidt og minder dig om, at glæde er din fødselsret, og at den velforståede uskyld er en styrke, ikke en svaghed. Tag en dyb indånding endnu en gang. Føl, hvordan al din energi forenes i denne tilstand af fylde. Du er ikke længere bare den trætte voksen. Du er ikke længere bare det sårbare barn. Du er den perfekte syntese af begge. Du er komplet. Du er hel. Du er endelig dig selv i din mest autentiske og magtfulde udgave. Hvis du følte integrationen, så lad den. Enhed. Vend langsomt tilbage til din vejrtrækning. Føl din krop. Føl det rum, du er i. Når du åbner øjnene, tag denne sikkerhed med dig. Magien gik ikke tabt. Illusionen døde ikke. Den blidhed, du var, er stadig levende inde i dig. Og hver jul kan du genfinde det barn inde i dig, der stadig elsker dig og stadig venter på dig. Tak fordi du delte dette øjeblik med mig. Må julens lys lyse op i din sjæl, i dag og altid. Hvis denne oplevelse rørte dit hjerte, skriv blot tak.